Du skriver på din hjemmeside, at Vildspor ville have været mere seværdigt, hvis det havde været en pornofilm. Ja, vi sad vi sad nogle stykker. Det er altså noget, jeg har skrevet for sjov. Det var ikke noget, jeg mente. Vi sad bare lidt sjov en aften, så jeg tror også, jeg har skrevet det om de grønne slagter, hvis jeg skal være helt ærlig. Så det har ikke noget specifikt med Vildspor. Har du læst den side? Vi sad bare og stenede lidt over, om det ikke kunne være meget sjovt, at Ossie og Jimmy-karakteren havde... I nogle af scenerne er der i hvert fald belæg for, at de godt kunne gennemhævde hinanden, kan man sige. Og så sad vi og grinede det. Men det er ikke noget, jeg mente alvorligt eller noget. Det fremgår ikke af din hjemmeside? Nej, det gør det selvfølgelig ikke. Er det noget, du godt vil dele? Er det noget, du godt vil fortælle med det? At det skulle laves som porno? Ja. Jeg synes måske, der er lige lovligt mange ord i vores film, som den er nu. Måske kunne man have gået lidt ned på det, hvis det er det, du kommer ind på, hvis du endelig skal... Ja, det var det, jeg tænkte på, ja. Måske var replikkerne ikke så stærke. Måske synes jeg ikke, han har skrevet de stærkeste replikker. Måske var det vores måde at komme igennem den film på og lave lidt grin med det. Jamen, det er jeg enig i. Jeg gjorde også grin med det, da jeg så den nemlig. Ja. Så vi er meget enige der. De replikker, der så er tilbage, synes jeg, vi siger rimelig godt. Ja, der er jeg så uenig. Men det er jo så en kunstnerisk vurdering. Det kan du selv også. Måske har du også lidt svært ved at vurdere det, når du selv spiller hovedrollen. Man er måske meget inde i det univers. Og så... Ja, det kan du sige. Det mener jeg ikke. Jeg har måske en mere objektiv vurdering af det. Det fungerer ikke rigtigt, synes jeg, imellem jer i nogle scener. Det er lidt replikken, replikkerne er ikke rigtigt, ikke som man siger dem i virkeligheden. Ja, det kan jeg ikke lige huske. Det er mange år, det er lang tid siden, jeg har set den, så da jeg så den første gang, der havde det i hvert fald ikke sådan, der synes jeg, det klingede meget godt. Nej, men du var også meget ung dengang. Du havde måske ikke så meget erfaring. Det var måske meget dejligt at se dig selv på et lærred. Du udtalte i et radiointerview, at Nikolaj Coster-Waldau er en, og det her er dine ord, parfumeret pyntedukke. Hvilke egenskaber ved ham kan du mindst lide? Og du må godt være åbenhjertig nu. Altså, har jeg sagt det nu også? Ja, det er et radiointerview, som eksisterer inde i Danmarks Radio. Ja, og det er det der Crunch-interview. Ja. Hvor jeg havde været ude at drikke hele natten. Og jeg var måske nok ikke helt ædru, og vi havde haft det sjovt og faktisk været sammen med Nikolaj hele natten, og vi havde grinet. Og så jeg tror bare, at den stemning kørte videre. Og det var igen ironi og sarkasme. Selvfølgelig mener jeg ikke det. Jeg har aldrig sagt det for at mene det i hvert fald. Jeg synes ikke, at det tøj, som Nikolaj havde på i filmen, måske er det allerbedste valg. Og så er det ud fra det, at jeg kommer til at sige, at han er en parfumeret pyntedukke for sjov. Men altså, det er ikke noget med hans præstationer. Men du har ikke dårligt med at bagtale dine medspillere? Nej, for han fik det sagde du vel ikke til ham under optagelserne? Nej, det gjorde jeg ikke. Nej, du sagde det bagefter. Du ventede til du var alene, og så sagde du det til Danmarks befolkning. Ja, det var det så uheldigvis til Danmarks befolkning. Det tænker jeg ikke lige over situationen. Altså, nej, det har jeg ikke dårligt med, fordi jeg mente det jo ikke, det var for sjov. Altså, det var, han kan da også selv grine af det tøj. Det fungerer over helvede, lad os sige, som det er. Hvilke af dine andre medspillere på Vildspor synes du var dårlige, eller ikke levede op til... Ja, jeg synes alle var gode. Jeg synes også, Nikolaj var fremme. Jeg synes, alle var gode. Men du synes, at du selv var lidt bedre end de andre, ikke? Sådan er det jo med Mads Mikkelsen. Altid lidt bedre end alle de andre. Kan klage lidt over, at niveauet aldrig lige kommer op på hans niveau. Nej, altså det er jo noget, som nogen siger. Jeg har ikke selv sagt det så stærkt i hvert fald, men altså, jeg gør det i hvert fald mit bedste, og så må folk jo se, om de kan slæve sig derop på det niveau. Det er jo hyklerisk. Det er det. Ja, du må tro på, hvad jeg siger, ellers så kan vi jo ikke. Lad os da få nogle sandheder på bordet. Vi kører ikke film i kameraet her for... Jeg synes, den lille dreng måske ikke var så skrab. Nej, men han er jo heller ikke uddannet skuespiller, som alle de andre. Men han kunne da godt tage ord til sine ting og være parat og være klar til det, vi skulle lave. Det var da jo pisse irriterende at stå og vente på ham. Og, I den alder, var du med i film i den alder? Om jeg lavede film i den alder? Ja? Nej, det gjorde jeg ikke. Der kan du se. Han havde måske lidt mere talent, end du havde dengang. Det kan der nogen, der kan minde. Men hvis du vælger at skulle lave en film, og du er 5 år, og du ved godt, hvad du går ind til, han har jo set film før. Han ved godt, hvad der kræves af en. Ved du det? Ved du, han har set film? Ja, det går jeg ud fra, at de har også film på Island. Så det tror jeg faktisk ikke noget, man sidder der og bliver træt og sidder og piver i joinen midt i optagelserne. Det er da din søn. Så kan man da ikke sige det. Altså, altså method acting, så er det en rigtig synger. Vi kommer slet ikke videre i det her, fordi hvis du hele tiden forsvarer dig, altså... Gør det heller ikke. Du må også lytte til fornuft. Så jeg skulle have taget mig af, hvordan han spillede i den film? Ja, det synes jeg. Jo, men jeg havde også midt at se til, kan man sige. Ja, det var ikke meget, du så til.
Hvor meget research lavede du til rollen? Men jeg lavede der rimelig meget. Altså, jeg havde skæg. Jeg lavede skæg, for eksempel. Og hvad lavede jeg mere? Jeg ved ikke, jeg var i Island jo. Altså, hvad fanden spørger du om, altså? Så det er sådan, du er method actor, det er at få skæg og så tage en flyver op til Island? Ja, og så blev jeg buddhist. Altså, hvor mange ting skal man gøre for en fucking rolle? Altså, der var heller ikke særlig mange, der så det alligevel, så fuck det der.